apologies, Mr. Niemeyer. I need to protect my privacy. I'll make sure that this won't happen again. Stikker meget mere røv på ham, så ender det med, at han bliver forkølet. Få ham ind i bilen. Modsat. Ikke er det modsatte af hvad? Ja, det han lige sagde. Det der tillader at tænke selv. Nikolaj Hvide. Hvem spørger? Tove Rode Trambæk. Kriminalpolitiet. Hvor kæft, det er grimt billede. Kan vi lige snakke kort sammen udenfor? Nå, ved du hvad, du, det har vi sgu ikke tid til. Ja, vi er selvstændige, så ja, vi er aldrig fri. Det ved jeg. Jeg var lige inde og tjekke på told og skat. Jeres firma går nærmest i nul. Hvordan kan I så have råd til den der båd, der ligger nede i havnen? Ja, den står i vores fars navn. Som er alkoholiker? Hvor har han fået pengene fra? Ja, han har vel været nede med flasker. Min chef gerne snakke med dig udenfor, Nikolaj. Hvad sker der? Glæd dig til efterårets store danske familiefilm, Storm. Ja, der er ingen, der kan løbe fra King. Ah, nød det så længe det varer, du. Kom så! Klaas, du ved godt, at man bliver disket, hvis man opholder sig ved boksen under løbet, ikke? Jo. Fint. Prøv med det. Kom, buddy. Hans bukseben sidder fast. Så er de seks deltagere klar i boksen, og vi kan starte løbet om 2 sekunder, vi skal bare have centrale. Sådan er det for noget, mand! Melin! Vi er klar! Så skal vi ikke skåle for brudeparret og håbe på, at de ikke bliver skilt lige så hurtigt som alle andre her i familien. Ja. Jamen så er der nogen, der vil ringe efter en vogn? Godt. Der er hul midt i spanden, kan jeg jo komme, der er hul midt. Med moderne erhvervsleder, der er det vigtigt for mig at sige, at min gylp, den står altid åben, eller min dør står altid åben, altså nej. It's very easy for us in Denmark to do a casting from here, because we can tape it ourselves and then send it over the internet, and if the casting directors find me interesting, then I can come over for a meeting. And I also met an opera singer, Jenny Lind, you know her. Her voice is so fantastic. She has so much passion in her voice. I should not be doing this. This is Christmas, and I am cooking for some people from Milton Keynes. I don't even know where it is. Oh, it's just outside London. And I don't even care!